Sådan. Så er den i gang. Godt. Ja. Hej og velkommen. Tak. Jeg hedder Ivalo Jensen. Ja, jeg hedder Camilla Hansen, Ja. og jeg er 37 år gammel. Og du har valgt at gå på Helles kursus. Du Ja, går der faktisk det har jeg. lige nu Ja, på hendes det har jeg. etårige på hendes Clairvoyant etårige uddannelse, ja. healeruddannelse. Det har jeg. Og hvor var du før du valgte hendes kursus? Hvordan kan det være, at du valgte, at det lige skulle være Helles uddannelse, du skulle gå? Jamen, det var faktisk, altså hvis man spørger Helle, så er det jo ikke tilfældigt. Men i min verden var det tilfældigt. Jeg har en nabo, som har kendskab til Helle. Og jeg har selv leget med det tidligere, det spirituelle, og så skete der nogle ting i mit liv. Min kusine døde af cancer, da hun var 33 år gammel, og så lukkede jeg den dør. Jeg havde det sådan lidt, så kunne der ikke være noget mere mellem himmel og jorden, og sådan noget det kunne ske. Så den havde været lukket i en del år, og så har jeg lige fået en lille hund, som jeg var ude at gå, og så hiver naboen fat i mig, og så siger hun så, jeg har mødergruppe i morgen. Og vi har inviteret en clairvoyant. Har du ikke lyst til at komme og være med? Nu har jeg ikke nogen børn, så jeg tænkte, det var alligevel lidt mærkeligt. Så siger hun, der er kommet en ledig plads, så hvis du har lyst, så kig ind. Og lige da hun sagde det, så tænkte jeg, det skal jeg overhovedet ikke. Den dør, den er lukket, og den skal ikke åbnes igen. Og jeg gik en tur med min hund, og så var der et eller andet. Der var en mavefornemmelse, der sagde, at det her, det skal jeg. Og så kom jeg over dagen efter og hilste på Helle, og mærke hendes energi og hendes... hun er simpelthen så hjertelig, så det var virkelig en oplevelse. Det var det. Jeg følte mig fuldstændig cool og helt rolig, lige indtil jeg kommer ind i det her rum sammen med Helle, og så kigger hun på mig, og så bryder jeg fuldstændig sammen. Og jeg ved egentlig ikke, hvad det er, der sker. Jeg bliver bare, det hele, det vælter ud. Og så siger hun sådan, ja, det kan jeg godt forstå. Nå, tænker jeg, så fanden er det, hun forstår. Og så fik jeg en lang krammer, og jamen, så kørte det egentlig bare derfra. Jeg fik sat nogle ting på plads. Jeg gik og rumsterede med både ubevidste og bevidste ting. Og så siger Helle, at hun meget gerne ville arbejde videre med mig, hvis jeg havde lyst. For hun kunne se noget potentiale i mig. Noget vi alle sammen har. Det kommer bare lidt an på, hvor åben man er. Og så siger hun, så gå hjem og tænk over det. Og jeg gik hjem, og jeg fløj hjem. Altså jeg følte virkelig, at jeg havde fået noget ud af det. Men som jeg sagde til Helle, jeg har behov for, det var 8 år siden min kusine døde på daværende tidspunkt. Og jeg havde det stadigvæk som om, at det var i sidste uge, hun var død. Det var et stort åbent sorg for mig stadig. Så jeg aftalte faktisk at komme og få en clairvoyance hos Helle, for at prøve at opnå noget kontakt med min kusine, for at få sat nogle ting på plads. Og det gjorde jeg. Og det har gjort, at jeg kan sidde og tale om hende den dag i dag, uden at bryde fuldstændig sammen. Det var en fantastisk oplevelse. Jeg kun kan anbefale andre, hvis det er, man har noget uafsluttet med en tæt familiemedlem, som er død, ikke? Og da jeg så sidder og taler med Helle, så siger hun så, normalt så skal man jo til de her samtaler før, ligesom for at finde ud af, at Helle kan finde ud af, hvor man står henne. Og så siger hun så, nu har jeg siddet og kigget dig lidt an, og jeg vil egentlig godt tilbyde dig en plads på min skole, hvis du har lyst. Og det havde vi jo talt lidt om. Og da jeg var der, så tænkte jeg, om det er det, jeg skal. Altså jeg var slet ikke i tvivl. Da jeg kørte hjemmefra, så tænkte jeg, jamen skal ikke? Jeg synes, det var spændende, og så tænkte jeg, kan jeg overhovedet det? For mig at se, at det er en kæmpe gave, som jeg tænkte, hvorfor i alvideste verden skulle jeg besidde det? Hvorfor skulle jeg kunne det her? Så jeg var sådan lidt, og så er jeg stadigvæk skeptisk, ikke? Altså jeg oplever det mere og mere i mit eget liv nu, at der sker ting og sager, at jeg ved ting, jeg ved, hvem det er, inden telefonen ringer. Tit og ofte, hvis jeg tænker på en, så ringer vedkommende. Og det kan være en lille smule... Det kan være lidt uhyggeligt en gang imellem, sådan, at jeg har rykket mig så meget på det halve år her, ikke? Men samtidig så er det helt vildt cool at opleve. Så da det var Helle, hun tilbød mig pladsen, jeg havde så også nogle kroniske smerter,
Og som Helle hun siger, hvis du går ind og begynder at arbejde med dig selv, så kan jeg næsten love dig, at de kommer til at gå væk. Du vil i hvert fald formindske dem. Og vil sige, at jeg er i gang med en heftig udtrapning af piller i øjeblikket. Okay. Og jeg har altså haft kroniske smerter i 16 år. Så der sker noget på de her kurser, det gør der. Ja. Et ikke så pænt ord, men vi kalder det vores lortespand. Vi render alle sammen rundt med en ordentlig bagage. Og det er jo ting, som man enten bevidst eller ubevidst bruger enormt mange ressourcer på at prøve at gemme og stoppe allernederst, for det er ting, man ikke vil se på. Og det kommer du altså til under det her. Det gør du. Det er hårdt. Det er rigtig, rigtig, rigtig hårdt. Men det er også virkelig givende. For nu har vi faktisk bevæget os allerede over i selve uddannelsen. Og det er hårdt, siger du. Kan du komme med nogle konkrete eksempler på, hvornår det er hårdt? Hvad gør I helt konkret, når I sidder her til uddannelsen? Jamen altså, vi starter gerne... vi mediterer jo meget. Det handler meget om at finde roen i sig selv. Og ligesom... man lærer sig selv at kende og mærke sig selv og sine signaler. Og vi starter altid med at meditere om morgenen. Vi sidder i en rundkreds, og det er ikke sådan noget navlepilleri og sådan noget, nu skal vi alle sammen sidde på gulvet og nuller tæer og sådan noget. Det er noget, der skal opleves, hvor man ligesom forstår, altså når man er her, så kan du mærke, at energierne, de bare... Jamen det er så højt, at det skal nærmest opleves, men vi sidder i den her rundkreds, og så guider Helle os. Man bruger enormt lang tid på at starte med ligesom at lære sig selv at kende og finde sig selv. Og når du så mediterer, og Helle hun så begynder at guide os ind på forskellige veje, jamen der sker et eller andet. Altså det er kommet rigtig, rigtig meget bag på mig det her halve år, at jeg har kunne sidde og føle, at jeg egentlig havde rimelig godt styr på tingene, og jeg havde sådan rimelig kontrol over mig selv i hvert fald. Og så bliver der sagt et eller andet, og så er det nærmest som om, at der er blevet trykket på en kontakt, og så vælter alle de her følelser op i mig. Altså jeg føler næsten, at jeg er ret konstant i det her halve år, men det er på den gode måde. Altså der sker vitterligt noget. Vi er sådan, det er sådan lidt på skift af folk, de ikke bryder sammen, men hvor man ligesom når en mur, og ligesom, puha, det her det gør ondt. Og der behøver ikke at blive sagt noget specielt. Det kan være en meditation, vi har gang i, det kan være nogle øvelser, og lige pludselig så rammer du altså en mur, som bare gør, at følelserne vælter op i dig, og størstedelen af gangene har jeg ligesom sådan tænkt, hvor kommer alt det her fra? Altså, hvad er det, der foregår? Hvor så er det Helle, hun ligesom koncentrerer sig meget om den ene, som ligesom har behov for hjælp der, så siger man, bliv i følelsen, fordi normalt, når man bliver ked af det, så vil man jo helst gerne prøve at tænke gode tanker, og komme væk fra den der. Og det er også sin sag, lige pludselig begynder at sidde og græde foran 11 vildt fremmede mennesker. Men når du ligesom lærer at så holde fast i følelsen, og når du så holder fast i den der følelse, så finder du lige pludselig, at jeg er blevet bumpet 10 år tilbage, lige pludselig, hvor der er Helle siger, hvor kommer den følelse fra? Hvor stammer den fra? Jeg tænkte, det ved jeg ikke. Nej, men prøv nu at trække vejret og mærk den følelse, og lige pludselig så er jeg der. Altså så ved jeg godt, hvor det er, den stammer fra, og så kan det være noget, jeg har brugt år på at prøve at glemme. Og det er ikke fordi, mit liv det har været sørgeligt på nogen måde, men vi har jo alle sammen oplevet ting i vores liv, som på den ene eller den anden måde har påvirket os, og som vi jo bruger tid på at prøve at glemme og fortrænge. Og så sker der altså bare et eller andet, når man er her. Alle de her følelser og alt det her, det kommer op i en. Hvorfor er det godt at få alle de her følelser op? Hvorfor er det godt at græde? Og hvorfor er det godt at gøre det i et forum med en masse andre mennesker? Jamen, jeg ved ikke, om det er specielt at gøre det i et forum med andre mennesker, men det har noget med selvudvikling at gøre. Jeg var rigtig, rigtig skeptisk, da Helle hun fortalte mig, at jeg ville kunne smide rigtig mange af mine kroniske smerter. Altså, jeg er blevet fulgt inde på smerteklinikken på Rigshospitalet de sidste år. Jeg har været til rigtig, rigtig mange specialister de sidste 16 år. Alle lægerne har kunne se, at der er noget galt. Og de kan se, at jeg har de her smerter, men de kan ikke finde ud af, hvorfor.
Og så tænkte jeg, okay, skal det kunne hjælpe, at jeg kan sidde her og prøve at kigge indad og lære mig selv at kende. Men når man er åben over for det, og jeg har ikke resultatet, jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Det jeg kan mærke, det er, at mine smerter, det er blevet færre. Jo mere jeg kigger indad, og jo mere jeg roder rundt i min såkaldte lortespand, og jeg får væltet rundt i alt det der, som jeg har fortrængt, og som jeg helst ikke, de der ubehagelige følelser. Der sker et eller andet, når det er, at man tager fat om det, og man kigger på det. Og som Helle, hun siger, se det som jeres eget lille monster. Når de her følelser kommer op i jer, men tag den op og kig på den, og så sige, ja, du er der. Nu skal jeg passe lidt på dig. Jeg anerkender, at du er der. Og når man sidder i den der, vi alle sammen sidder i den situation, hvor at man tænker, nu bliver jeg gal, nu rejser jeg mig op, og nu går jeg, nu vil jeg simpelthen ikke mere. Og så man lige får ved, træk lige vejret ind i den der, og så finde ud af, hvor kommer den fra? Hvad er det for noget? Hvorfor er det, du stadigvæk bruger tid på det? Det kan være mange år siden, det er sket. Hvorfor stadig bruge kræfter på det? Tag det op og kig på det. Lige så snart, at du har anerkendt, at det er der, så er det ligesom om, så er det ikke vigtigt mere. Det er der stadigvæk i erindringen, men ikke rent følelsesmæssigt. Det er ligesom om, på en eller anden måde, det giver slip. Jeg ved ikke helt, hvordan, men det er jo meget med at give slip. Så det du siger, det er, at i og med, at du giver plads til det, og accepterer det, og anerkender det, så bliver det faktisk mindre. Ja. Så forsvinder det faktisk langsomt. Ja, det gør det. I det, at du accepterer det, så er det der jo stadigvæk i tankerne. Hukommelsen er der jo hele tiden, men det fylder ikke følelsesmæssigt. Det er ligesom om, at den kæmpe store klump, man kunne have allerbagerst nede i maven, det er ligesom om, den forsvinder, fordi nu har du kigget på det, og du har accepteret det, så er der ikke nogen grund til, at det ligger og fylder op mere. Det er, vi havde en øvelse, hvor jeg synes altid, at jeg har været rimelig godt skåret for tungebånd. Jeg har godt kunne finde ud af at sige fra. Og det var hårdt at opleve, og det kunne jeg faktisk overhovedet ikke. Vi havde en øvelse, hvor at vi skulle sige fra. Vi kom op en enkelt af gangen, og så i det her store rum, der skulle vi så Helle gik ned i den anden ende, eller så ligesom prøve at mærke rent energimæssigt. Prøv at se, om du kan mærke, når jeg går ind over dine grænser. Og til at starte med, så tænkte jeg har egentlig ikke noget imod, at hun kommer tæt på mig. Indtil hun stod helt op foran mig, så fik jeg den her enorme trang til at skrige og skubbe hende væk. Så synes jeg har overskredet dine grænser for lang tid siden. Jeg kan mærke det. Altså Helle kunne mærke det. Og der gik noget tid, og lige pludselig så var rummet næsten slet ikke stort nok til, altså lige snart hun bare nærmest tog et enkelt skridt hen imod mig, selvom jeg stod i den anden ende af lokalet, så følte jeg, hun var for tæt på. Og Helles mission i det her var jo selvfølgelig at kunne charme sig ind på forskellige måder, begynde at tale om noget andet, og kigge op og distrahere os, og så ligesom sådan prøve at komme tættere på os. Og der opdagede jeg pludselig, hvor svært det var. Og fordi hun siger, du skal sige nej. Det er ikke nok bare at sige nej. Jeg skal kunne mærke, at du mener det. Og det der at opleve, som jeg sagde til mig, jeg føler virkelig, at jeg står og råber og skriger af dig, og det bryder jeg mig ikke om. Og så trådte Helle lige et skridt til siden og kiggede på mine kammerater, der sad bagved, og så siger hun sådan, undskyld, men er der nogen af jer, der kan høre Camilla, hun råber? Og så kom det bare, nej. Og det var virkelig, jeg havde det som om, jeg stod og råbte og skreg, så siger hun så, jeg kan høre det rent energimæssigt, der kan jeg mærke dig, men der kommer ikke noget verbalt ud af munden på dig. Og det var virkelig sejt at opleve, altså det var hårdt. Og siden da er det faktisk gået rigtig stærkt for mig. Jeg oplever, hvor tit jeg egentlig har ladet folk gå ind over mine grænser. Har fået mig til at gøre noget, eller har fået mig til at hjælpe dem, hvor jeg egentlig overhovedet ikke har haft lyst. Og når man under det her skoleophold, så bliver du pludselig bevidst om en masse mønstre, som du selv har, og som andre har.
netop det der med at opdage, at jeg har nok altid været den der flinke, den der, hvis folk de har haft behov for hjælp, så har de ringet, og så smidt alt, hvad jeg har haft i hænderne. Og der har jeg lært her, det skal jeg ikke. Jeg har også lov til at sige nej en gang imellem, og det er okay. Og det er... Det er overraskende at tro, man er. Vi har jo alle sammen en opfattelse af os selv, og lige pludselig få den vendt på hovedet og opdage, at det, jeg tror, jeg har signaleret, det har jeg overhovedet ikke. Så kan jeg jo godt forstå en gang imellem, at folk de ikke helt kan forstå, når jeg siger, ej, det burde du. Altså, du burde kende mig godt nok til nu at vide, at sådan og sådan. Så hvis man ikke signalerer de ting, man selv tror, man signalerer, så er der noget galt. Kan det også være noget med en accept af, at andre folk ikke nødvendigvis er der, hvor du er? Ja. At du har en indsigt og en viden, som de ikke har. I allerhøjeste grad. Og at det er okay. Altså, jeg har jo familie, som tror, at jeg er blevet hjernevasket, og som jeg er fuldstændig tosset. Okay. Og jeg har det sådan lidt, men det er okay. Det er okay, at de har det sådan. Jeg behøver ikke at fortælle dem, hvad det er, jeg laver, når jeg er her. For det har jeg ikke behov for. Det har jeg vitterligt ikke. Der sker så meget inde i mig, og jeg oplever så mange positive ting med det her, at jeg har egentlig ikke behov for. I starten havde jeg meget sådan, jeg vil heller ikke fortælle for mange det, fordi den der typiske opfattelse vil hurtigt blive, at folk de tænker, hvad er det også for noget mærkeligt, og hvad vil du bruge det til? Jeg tror du kan se ånder og alt det her, ikke? Men jeg har det sådan, jeg kan mærke, at det gør noget godt for mig. Det har gjort mit liv bedre. På en måde, jeg ikke havde forestillet mig. Både hvad angår smerter, men også, at jeg er blevet opmærksom på nogle af mine egne mønstre, som jeg jo så kan gå ind og bryde. Og blandt andet sådan en simpel ting, som hvis det er, at jeg skændes med min kæreste, så kan jeg jo godt se, at hvis han trykker på nogle knapper, så plejer jeg jo at reagere på en vis måde. Og der kan jeg faktisk nå ind og stoppe mig selv nu. Og så tænke, den vej, den går vi ikke nedad endnu. Og der har han sagt nogle gange, du er ikke sjov at skændes med mere, fordi du reagerer ikke. Og det er sjovt lige pludselig at begynde at lære at kende sig selv så godt, så du faktisk... Altså jeg kan nå at stoppe mig selv, før jeg kommer derud, hvor at jeg ikke rigtig har kontrol over det mere, hvor at jeg sådan tænker, okay, det var måske heller ikke helt godt, at jeg fik sagt det, eller her var jeg også blevet ked af det over sådan og sådan. Jeg kan nå at stoppe det. Ikke hver gang, men at opleve, at ens mønstre forandrer sig. Også på mine veninder. Altså jeg kan pludselig... ting, som måske har irriteret mig ved dem før, opdager jeg lige pludselig, at det er jo deres mønster. Altså jeg ved jo faktisk, hvad de vil sige, før de overhovedet siger det, fordi det er det, de plejer at sige. De kører i den der, og det er okay. Jeg kan så skubbe lidt til dem en gang imellem, og har de lyst til at blive skubbet, så er det jo fair nok, og har de ikke lyst til dem, så lader jeg være. Altså det her, det gør jeg for mig. Det her, det er mit livs rejse. Jeg gør det ikke for nogen andre overhovedet. Det her, det er kun for mig. Og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil bruge det til. Okay. Må jeg lige dykke tilbage ned i det her, du sagde, med, når du havde konflikter med kæreste, det kunne også være med veninder. Hvad sker der så, når du nu ikke går ind og skændes på samme måde? Lader du så bare helt være med at skændes, eller løser du konflikterne på en anden måde? Bliver det løst? Ja. Altså jeg løser det på en anden måde. Jeg finder andre måder at sige tingene på. Jeg kan jo godt mærke, at det kender man jo, ægtepar eller kærester, hvis det er, at der er jo altid visse ting, som irriterer en, og man kan have det samme skænderi om igen, og dynamikken den kører bare, han siger sådan, og du gør sådan, og jeg gør sådan, og du gør sådan, sådan hele tiden. Og der kan jeg mærke, at der stopper jeg, så siger den her, den går ikke nedad igen, fordi den er den, vi har haft 1 milliard gange før. Og så prøver jeg at vende den rundt, og så siger det kunne være afsindigt dejligt, hvis du ville hjælpe mig med et eller andet. Eller det kunne være super dejligt, hvis du gad at tage skraldet med ud, så det ikke altid var mig.
I stedet for, at jeg for eksempel vendte den rundt, som jeg jo altid har gjort, så siger gå nu ud med det skrald. Altså, kan du ikke bare tage den med dig, når du går? Så lige pludselig så prøv at vende den rundt, og så sige, ved du hvad, skat, det kunne være super dejligt, hvis du ville være sød og tage skraldespanden med ud, når du gik. Så det er et positivt fokus frem for kritikken. Præcis. Ja. Altså, og det er jo netop måden, man kommunikerer på. Og når du jo mere bevidst du bliver om dine egne mønstre, jo nemmere bliver det faktisk. Det er det hele, hun sagde. Så kan du lære dig selv bedre at kende. Jeg tænker, er det godt med dig? Hvem kender mig bedre, end jeg gør? Det er egentlig lidt skræmmende at opdage, at jeg egentlig ikke... Eller jeg havde en anden opfattelse af mig selv. Sådan vil jeg sige det. Altså, fordi selvfølgelig kender jeg mig. Selvfølgelig gør jeg det. Men nu har jeg lige pludselig lært mig at kende på en anderledes måde. Noget, som jeg faktisk ikke vidste, at jeg kunne. Og som egentlig falder mig meget let. Altså, Helle bliver jo også ved med at sige, men lad være med at gøre det sværere, end det er. Og det er skræmmende lette metoder, vi bruger til at finde ind til os selv. Og til lige pludselig at kunne sidde og aflæse et andet menneske. Et vildt fremmed menneske, der kommer hen og sætter sig foran mig. Hvis jeg får lov, kan jeg lige pludselig sidde og mærke og føle en masse omkring det her menneske. Og det er jo en fantastisk gave at få lov til. Men det er også vildt at opleve, at jeg kan. Altså, til at starte med, da Helle siger, det kan alle, så tænker jeg, ja, det kan godt være, men alligevel, så der må være nogen, der er lidt specielt. Der må være nogen, der kan det bedre end andre, eller der må også være nogen af os, som ikke kan. Men det der at opleve, at jamen, man kan godt. Altså, vi kan alle sammen. Og det er jo fantastisk. Så det oplever du også på kurset? Ja. At alle kan? Ja. Der er ikke... Det der er i det, der er, vi er vores egne værste fjender. Det vi går ind og arbejder med, det er jo, at vores sjæl har været her mange gange før. Og den kan faktisk fortælle os, hvad vi skal. Den kan være en rigtig, rigtig god guide. Men vores ego og vores hjerne, så er vi jo skruet sammen, det vil gerne overtage. Så det vi faktisk øver os i her, det er at prøve en gang at lægge vores ego og slå vores hjerne fra. Og så prøve en gang at lade os guide på en anderledes måde. Og det er skræmmende let, hvis man kan det. Og det er sindssygt svært at lægge hjernen. Altså, og nogle af de allerførste gange, hvor at jeg sad over for et fremmed menneske, og så her på skolen. Husk allerførste gang, at jeg skulle prøve at læse en, og lige pludselig så sad jeg bare med en masse følelser, og tårerne rendte mig ned ad kinderne, og jeg var præcis klar over, hvad det var, jeg følte. Og så vidste jeg bare, hvad det var, hun havde slåsset med, for da hun var barn. Og det er vildt at prøve. Altså det er virkelig... Og efterfølgende, så er det jo selvfølgelig også at lære at arbejde med at kende forskel på dine og mine følelser, og vide, at når jeg sidder og læser en, alt det jeg kan, vi oplever det jo forskelligt. Nogle mærker, nogle ser, nogle hører, nogle lugter. Jeg mærker, og jeg skal hele tiden tænke på, at alle de følelser, som vælter ind over mig, det er ikke mine. Og når jeg rejser mig, og jeg er færdig, så skal jeg kunne lægge alle de følelser fra mig, som ikke er mine. Og det er også en udfordring. Netop hvis man sidder og mærker den her enorme sorg eller kedattighed nede i maven, som vi jo alle sammen kender. Og jeg har identificeret den, og jeg har fortalt, hvor den kommer fra, og vi har talt om det. Der har jeg prøvet nogle gange i starten, og så rejste jeg mig, og så var jeg simpelthen så ked af, at jeg kunne ikke lægge det fra mig. Og hvor Helle hun så siger, det der, det er ikke dit. Tag en dyb vejrtrækning, og så skub det fra dig, for det er ikke dit. Og det er igen, der er rigtig mange ting i det her, man skal lære. Og
Og jeg kan jo se, når jeg taler med for eksempel mine forældre, de er meget interesserede, vil meget gerne høre om det. Og jeg tænker jo sådan, i løbet af det her halve år, hvis jeg tænker på, hvordan jeg havde det, da jeg startede, og hvor langt jeg er kommet nu, jamen så er der jo, det er jo næsten flere liv, jeg har gennemgået på det her halve år. Og når jeg så fortæller mine forældre om nogle øvelser, vi har lavet, og så min mor siger, men er det ikke svært? Hvor jeg tænker, hvorfor spørger hun dog om det? Det er da overhovedet ikke, det er da slet ikke det, der er det svære i det. Så kan jeg lige pludselig se, hvor langt jeg har rykket mig, og hvor mange ting, som egentlig lige pludselig er begyndt at blive naturligt for mig. Som jeg egentlig ikke ser som noget svært, eller som nogen hindring mere. Men når jeg så prøver at forklare det til andre, så tænker jeg, men gud, er det ikke svært? Nej, det er slet ikke svært. Så det er de første par gange Helle, hun sagde, hvor har I rykket jer, og nej, hvor I vokser. Kiggede vi alle sammen lidt rundt på hinanden og tænkte, ja, det skal hun jo sige. Man føler det ikke selv til at starte med, og pludselig så går det stærkt. Ja, når du så ser langt tilbage, så kan du se, at der er sket noget. Det kan jeg. Ja. Altså fra den første weekend, hvor vi sad der, altså det føles jo ikke som om det kun er et halvt år siden. Det gør det ikke. Det er vitterligt en rejse. Og det der med, om alle kan lære det. Vi er vores egne værste fjender. Og den eneste, som sagt, som står i vejen for din udvikling, det er dig selv. Så det er det der med at lægge hjernen, og så prøve at opleve i stedet for. Og så er det egentlig det, der afgør, hvor hurtigt det går. Altså, hvor god er du til at slippe kontrollen? Fordi det er at slippe kontrollen. Det er at opleve noget nyt, og det er at lægge hjernen. Du skal ikke tænke så meget over det. Prøv en gang at gå ind. Sjælen ved det. Og så er det begynder at blive sådan meget hokus pokus, når man taler om det. Men det skal opleves. Det skal det. Nu sagde du på et tidspunkt, at nogle af dem, du havde fortalt det her til, synes at det var det rene hokus pokus, og at du var blevet hjernevasket, tror jeg også, du sagde. Men hvis du nu tænker, at du gerne alligevel vil ud med noget af det, du lærer her, hvordan kan du så komme ud med det, uden at støde de her mennesker fra dig? Har du tænkt på det, eller har du oplevet det? Kan du bruge det, altså bruge nogle ord og nogle vendinger, som måske ikke er spirituelle eller inden for det spirituelle miljø, men hvor du alligevel kan få formidlet det, sagtens, du gerne vil? Sagtens. For der er stadigvæk ting, som jeg er skeptisk overfor. Blandt andet sådan ting som karma. Det har jeg jo afsindigt svært ved, at vi selv vælger. Og første gang, jeg kan ikke huske, om det var Helle, eller om det var Sanne, vores hjælpelærer, som sagde til mig, om du har selv valgt at have de smerter i 16 år. Sindssygt provokerende, fordi hvis der er noget, jeg virkelig har kæmpet for at slippe af med, så er det de smerter. Og sådan er det jo, hvis der man taler karma, så bestemmer du selv, forstået på den måde, at før livets begyndelse, laver du en aftale med din sjæl om, hvad du skal lære i det her liv. Og hvis du træder væk fra den sti, jamen så prøver kroppen at sende nogle signaler, eller sjælen. Og forstår du det ikke, så får du lidt mere, og sådan bliver det ved. Og som Helle, hun sagde til mig en af de første gange, jeg mødte hende, hun siger, hold da op, du har godt nok skulle have den ind med store skeer. Altså, du har overhovedet ikke lyttet, før at min krop faktisk lukker ned, og jeg får så mange smerter i hele kroppen, så jeg stort set ikke kan bevæge mig. Så hun siger, der er en grund til det. Du har gået ned, altså du har valgt en forkert vej på et tidspunkt, og din krop har sendt masse signaler. Men hvis du lukker ned og ikke lytter, skal du stoppes på en eller anden måde, så bliver den jo nødt til at finde på tricks, som så kan få mig til at stoppe. Den kan jeg så følge. Men der, hvor det bliver rigtig svært for mig, det er sådan noget ting stadigvæk som min kusine, som døde. At hun selv skulle have valgt at kæmpe, og ikke vil dø af det cancer her.
og hun så selv skulle have valgt. Altså, så der er ting i det her, som jeg stadigvæk slet ikke har forenet mig med, og hvor jeg tænker, karma, det er noget, der ligger derude, det gider jeg ikke at tale om, fordi det bringer for mange følelser op, og jeg synes, det synes jeg er noget fis. Og er det okay? Altså kan du vælge at sige, jeg bruger det, jeg kan bruge, og så lade I allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad. Ja, i allerhøjeste grad. Det er ikke noget med, at du har en bog, og så er det her din bibel, og alt hvad der står i den her, det skal du bruge. Overhovedet ikke. Altså du tager det, du kan bruge, og igen, så har det jo noget at gøre med din udvikling, hvor hurtigt du udvikler dig, hvor åben du er. Og det kan da godt være, at jeg ville rykke meget hurtigere, hvis det var, at jeg kunne acceptere, at sådan fungerer karma, eller sådan er det. Men det kan jeg ikke lige nu. Og jeg har det sådan lidt, jamen jeg synes, det er noget, jeg synes, det er noget fis. Jeg synes stadigvæk, det er sådan lidt, ikke? Og det kan godt være, at det rykker sig på et tidspunkt, men lige nu har jeg det sådan, og det er okay. Det er okay. Så det er der plads til? Det er der i allerhøjeste grad. Og fra, at da jeg startede her, som jeg sagde, at jeg ikke rigtig ville fortælle nogen, hvad det var, jeg lavede, til at jeg tog de første konfrontationer med venner og med veninder, og med veninders mænd, ikke mindst, hvoraf der var den ene af dem, der sagde, at han syntes, at jeg var blevet en anelse hjernevasket. Hvor jeg ligesom ikke rigtig, jeg kunne ikke rigtig modargumentere, fordi alle de spørgsmål, folk kom med, det var jo selv noget, som jeg også selv gik og tumlede med. Og nu, jamen, jeg kan stille op til enhver diskussion. Altså, jeg har ikke lyst til det. Og jeg vælger mine kampe ved at sige, jeg skal ikke forsvare mig selv over for nogen overhovedet. Jeg gør det her for mig. Og hvis folk de vil have min hjælp, så vil jeg meget gerne hjælpe dem. Synes de, at det er noget fis, jeg laver? Jamen, det har de fuldstændig lov til at synes. Men jeg behøver ikke at sætte mig ned og høre på det. Så du skal ikke ud og missionere? Nej, det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Det her, det er noget, folk de skal opleve, når de er parate til det. Det er ikke noget, der skal trækkes ned over hovedet. På nogen overhovedet. Men man går glip af noget, hvis man lukker den dør. Det gør man. Men det er folks egen fri vilje. Det er det helt stensikkert. Det er det. Og hvornår de er parat, eller præcis. Om de har lyst. Ja. Altså fordi, hvis der var nogen, der havde præsenteret mig for det her for 5-10 år siden, så tror jeg heller ikke, jeg havde været parat. Eller det havde jeg ikke. Når man er parat, så åbner man selv døren. Om man så må sige. Altså, så sker der et eller andet, som gør, at du lige pludselig finder de veje, og så havner du det rigtige sted og lærer det, du skal lære. Så nu, du sagde før, at du vidste egentlig ikke, hvad du skulle bruge det til, ud over sådan for din egen selvudviklings skyld. Men hvis jeg nu alligevel presser dig lidt og siger, hvor er du om 5 år med det her? Hvad så? Altså, jeg ved det ikke, fordi selv når jeg er færdig her, så er jeg jo slet ikke færdig. Altså, det her, det er jo, man kan sige, det her år, der lærer man sig selv at kende, men man krasser jo kun lige overfladen. Og nogen vil være tilfredse med det og sige, men her stopper jeg. Jeg har fået blod på tanden, altså jeg vil godt prøve at arbejde videre med det her, men det er stadigvæk ikke med formål for at komme ud og skulle leve af det. For mig er det vigtigt, at det her, det er noget, jeg gør for mig. Det er som sagt ikke for nogen som helst andre. Det kan godt være, at den udvikling, når jeg er færdig med min udvikling, det bliver man jo ikke, men efterfølgende, og så jeg tænker, jamen nu vil jeg slå mig ned som værende clairvoyant og rådgiver. Jamen, så er det noget, jeg gør. Men umiddelbart, lige nu er jeg slet ikke der. Der er jeg ikke. Også Helle har talt om en videreuddannelse, vi kan få lov at hoppe på, som gør, at man for eksempel kan åbne en skole som hendes. Og jeg synes, det er spændende, og det vil jeg gerne.
Det er ikke fordi, jeg vil åbne min egen skole, men jeg vil gerne opleve at gå det skridt dybere i mig selv. Og se, hvad der dukker op. Hvordan kan du bruge noget af det, du har her i dit arbejdsliv, i dit nuværende arbejdsliv, selvom det slet ikke har noget med clairvoyance at gøre? Nogle af de værktøjer, du får med dig? Clairvoyance, 6. sans, kald det hvad du vil. Den er jo blevet finpudset, må man sige. Og der er ting, hvor jeg opdager, at jamen, jeg kender svaret næsten før folk har stillet spørgsmålet. Og det, til at starte med, skræmte det mig egentlig lidt, fordi jeg tænkte, du skal passe på ikke at gå hen og blive hoven eller arrogant på en eller anden måde, at ligesom sådan blive så ivrig, så du afbryder folk, eller du taler færdig for dem, eller du allerede begynder at give dem svaret, før de overhovedet har spurgt dig. Også den der lidt æresfrygt om, men er det egentlig noget, jeg bilder mig ind det her, eller kan jeg virkelig det her? Altså fornemmer og føler jeg virkelig det her? Jeg tror, jeg går og bilder mig ind, at jeg fornemmer og føler. Så jo, men det er en blanding. Jeg har haft et par veninder, som sådan lidt med bæverne stemme har spurgt mig, har du prøvet at læse mig, uden at jeg vidste det? Og det har været rigtig vigtigt for mig at ligesom signalere ud til både venner og familie, at det kunne jeg aldrig nogensinde drømme om. Og det er jo også noget, det Helle vitterligt understreger rigtig mange gange, at der er altså rigtig meget moral og etik i det her, og det gør man ikke. Hvis ikke du har fået lov, så går du ikke ind og begynder at mærke. Og som jeg jo også plejer at sige, hvorfor skulle jeg? Altså hvad skulle jeg få ud af at begynde at sidde og mærke og føle på dig, hvis ikke du vil have det? Altså hvad skulle jeg bruge det til? Det er ikke... Men den har været op og vende nogle gange, hvor jeg kan godt mærke, at folk også sådan havde en veninde, som sådan siger til mig, men jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør ringe til dig, for så vil du kunne mærke, hvis det er, jeg er ked af det. Hvor det er, som jeg siger til hende, men jeg kan ikke mærke det mere, end jeg har kunnet før. Fordi du er min veninde, og jeg holder af dig, så kan jeg høre på din stemme, hvis det er, du er ked af det. Men jeg begynder ikke at sidde og mærke på dig igennem telefonen, eller tænke, nå, er der nu noget mere underlagt i det, hun har sagt? Eller, altså, der er jeg stadigvæk den samme, ikke? Altså, det gør jeg ikke. Jeg tænker også mere på, om netop i et arbejdsliv, om du kan bruge, nu har du mest talt privatliv, ikke? Om du kan bruge nogle af de samme ting, det her med netop at acceptere, at folk er, som de er. Der er altså nogle, man bedre kan lide end andre, men at man kan acceptere, at folk gør tingene på forskellige måder, i forskellige tempoer, og synes nogle forskellige ting. Jo, altså jeg kan jo godt se, at ting, som måske har irriteret mig før ved kollegaer, ikke gør det mere på samme måde. Det er... Jeg er blevet mere rummelig. Altså det er okay, at der er en, der taler på en bestemt måde, eller der er en, som altid går i baglås, når man når et vist punkt, fordi jamen, det er så vedkommendes mønster. Igen, jeg er også blevet meget mere bevidst om andre folks mønstre, og lige pludselig at kunne acceptere sig bare tænke, nå jamen, jeg ved jo, den kommer, så lad være med at lade dig irritere over det. Sådan er det bare. Og det er sjovt lige pludselig. Og først så blev jeg sådan lidt forundret over det, men nu er det egentlig bare lidt sjovt, når det er, at jeg sådan lige pludselig opdager, at nu har jeg lige pludselig fundet et nyt mønster hos en arbejdskollega. Så, jamen, sådan plejer han eller hun jo også at gøre. Nå, så er det sådan. Så det er, der sker en masse. Det gør der. Hvis du nu skulle nævne de 3 bedste ting, du har fået ud af kurset her, hvad skulle det så være? Jamen, der er simpelthen så mange, så at lige skulle nævne 3, det er... De 3 bedste værktøjer så? Jamen, det er helt klart min omgang med andre mennesker. Altså min forståelse af andre mennesker, som værende det første, og min forståelse af mig selv, ikke mindst. Og så den måde,
at jeg kan mærke, at jeg gebærder mig på blandt andre mennesker nu, hvor jeg troede, at jeg signalerede, eller jeg følte, at jeg verbalt sagde noget, og måske slet ikke sagde noget som helst, eller sagde noget andet. Der er blevet meget, meget bevidst nu omkring, hvad det er, jeg signalerer, og om jeg nu siger det, som jeg egentlig føler herinde, og det ikke er to vidt forskellige ting. Og så er det altså at kunne få den gave at kunne hjælpe andre. Vi havde jo den minimesse her for ikke så lang tid siden, og opleve, at der kommer et vildt fremmed menneske hen til mig, som jeg kan hjælpe. Det er, det er virkelig, der er så mange følelser forbundet med det. Der var nervøsitet før, og var spændt, og kan jeg overhovedet, og alle de der ting. Og så kommer der et menneske og sætter sig ned, og jeg lukker øjnene og ligesom falder ind i mig selv, og lige pludselig så sker der bare en masse ting. Og så kan jeg sætte mig ned og fortælle hende nogle ting og sager, som hun har behov for, og få at vide, hvordan hun skal komme videre med sit liv. Og det er fantastisk. Altså, det er en kæmpe gave. Det er det. Så selvom du siger, at du mest gør det for dig selv, så er det også en gave at kunne bruge det til at hjælpe andre med. Helt stensikkert. Helt stensikkert. Det er det. Jeg er ikke nået dertil endnu, hvor det er, at jeg sådan ligesom... Det, jeg har brugt det til indtil videre, det er jo på familie og venner. Og der er faktisk et par af mine kærestes venner, som har haft ringet, og som har spurgt, om vi kunne tale lidt sammen. Og det er jo sjovt lige pludselig at opleve, at sådan nogle gutter, de ringer. Ikke? Og der har jeg gjort meget ud af at ligesom sådan sige, når de er kommet, at det, der kommer frem her, det bliver mellem os to. Og der er ikke nogen som helst andre, der får noget at vide, medmindre det er dig, der siger det. Det, der foregår mellem os her, det kommer ikke nogen andre ved. Der kunne godt sådan mærkeligt på den ene sådan til at starte med, du siger ikke noget til Torben. Nej, jeg synes, det gør jeg ikke, fordi det kommer ikke ham ved. Det har intet med ham at gøre. Det her, det er dig, der skal have nogle ting at vide. Og så er det jo også vigtigt at huske, at det er jo ikke mig, der sidder. Altså, jeg er jo bare et redskab. Det er jo ikke... Der er jo noget meget større end mig, som sidder med en masse svar, som hjælper mig til at kunne hjælpe et andet menneske. Så det lyder som om, der også er en portion ydmyghed. Meget. Altså, det er meget vigtigt at huske, at det er ikke mig, det handler om det her. Jeg er kun et redskab. Altså, jeg bliver brugt af noget større end mig til at kunne hjælpe andre. Både under clairvoyancen, men også healingen. Altså, jeg kan jo ikke alt det der energi og alt, det er jo slet ikke, og det er jo stadigvæk så kæmpestort, at jeg jo heller ikke helt selv forstår det. Men man kan mærke det, eller jeg kan mærke det nu. Og det er fantastisk. Det er ligesom om, at jeg kan mærke den der varme, og så strømmer det bare igennem kroppen, og så kommer det ud igennem hænderne, og så er jeg klar over, jamen så nu er der nogen, der er her for at hjælpe den, jeg nu har på briksen, ikke? Så det er vigtigt at huske, at selvom at det er min udvikling, så det er ikke mig, der gør det. Jeg er stadigvæk kun bare et redskab. Tak. Er der noget mere, du gerne vil sige, inden vi slutter? Nej, ikke andet end, at jeg tænker, så det knager over de 3 ting, for jeg er godt klar over, at jeg talte lidt udenom. Nå, men du kom ind på det. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad... det er så stort, og der sker så mange ting. Så... Men det er også, hvad du siger, det er, at du går ikke selv ud og opsøger nogen, der skal have hjælp. Men hvis de kommer til dig, så lukker du op. Ja, det gør jeg. Så det kan være, det er sådan, det starter for dig, at der kommer altså, jeg går jo lidt og pynser på
her nu under min uddannelse, fordi det gælder jo om at få så mange fremmede mennesker igennem som overhovedet muligt, og opleve så mange ting. Og det er jo enormt angstprovokerende et eller andet sted, for man ved jo aldrig nogensinde, hvad man bliver udsat for. Men jeg går lidt og prøver at lade op til at hænge et opslag op i en Netto eller et eller andet. Og skrive, at der er gratis clairvoyance og healing til, hvis folk de har lyst. Og så selvfølgelig er jeg under uddannelse. Men der er ikke noget til endnu. Jeg øver mig lidt i at tænke tanken. Det lyder som om, at det kommer. Tanker har det jo med at blive til. Ja, det er jo det. Det skal det også blive. Det skal det blive. Vi skal jo igennem x antal. Altså det er jo ikke bare frivilligt det her, hvor jeg vil sige. Altså der er jo nogle ting, vi skal lære, og der er nogle ting, vi skal have gennemført, før vi kan blive færdige. Det er jo ikke bare, og der er også mødepligt her. Det er ikke sådan så, at man tænker, nu melder jeg mig lige til, og så dukker jeg lige op halvdelen af gangene, og så kan jeg gå ud og kalde mig clairvoyant. Sådan foregår det jo ikke. Altså der er mødepligt, og der er nogle ting, man skal igennem, og du skal op til en afsluttende eksamen. Tusind tak. Velkommen.